Okay, vi er gruppe 4, og vi er i gang med VIBU og 2015. Vores koncept det går ud på, at vi skal være tilegnet til både kvinder og mænd, og vi skal være en hybrid virksomhed, og det skal simpelthen afspejle, behovene for mænd og kvinder. Og det vil vi gøre ved at bruge indretning og hvordan vi opdeler det i virksomheden. Det vil sige, at vi opdeler egentlig i 2 sektioner. En som er til mænd, som er en barbershop, og en som er til kvinder, som er et wellness element. Og det vil sige, at der både kommer par ind i butikken, men også enlige. Det vil sige, at den er faktisk rimelig universal, hvad angår målgruppen. Vores serviceniveau det skal være for højt i forhold til vores konkurrenter. Vi vil lægge fokus på vores service og kvaliteten, og så prøve at overskygge konkurrenterne, som er i nærheden. De ting, som vi vil gøre for at sprede os i Horsens og omkring vores virksomhed, det skal være ved at bruge målgruppens foretrukne medier, som for eksempel Berlingske Tiden, Børsen, Woman, Femina, alt for damerne og 8700 Horsens. Ja. Ja, vores navn er Simply Joy. Det refererer til at være lykkelig, hvilket vores målgruppe vil opnå gennem vores service. Vores logo skal skabe interesse for vores målgruppe. Det har vi forsøgt at udføre ved at opnå et luksuriøst look, som er egnet til det moderne segment. Desuden har vi gjort brug af farver for at skabe opmærksomhed. Herved har vi lagt fokus på vores navn ved at benytte farven guld. Grunden til at det er guld er et oplagt valg er, at det symboliserer succes, rigdom og prestige. Hvilke egenskaber, som vores målgruppe vil være tiltrykket af. Her er vores SWOT-analyse, hvor vi har analyseret vores stærke og svage sider, og så har vi vores eksterne situation, der har vi muligheder og trusler. I vores stærke sider, der har vi serviceniveau, service-minded, produktet er anderledes, god beliggenhed, nyt og anderledes koncept, og så viden om detailhandel. Vores svage sider er ingen tidligere erfaring med egen virksomhed, nystartet, smalt budget, mangel på personale. I vores eksterne situation har vi muligheder. Horsens er i vækst for vores målgruppe, stigende fokus på skønhed og mode, snæver konkurrence. Truslerne det er barbershop, massør i Horsens og folk, der har færre penge. Her har vi vores hjemmeside, som er opstillet stilrent og simpelt, så den let tilgængelig for alle. Vi har sørget for, at vi har brugt de samme farver, som vi har brugt i vores logo. Det vil sige guld, eller en form for guldig farve, sammen med det mørke, sorte, dystre moment. Simply Joy, det er oppe i venstre hjørne, og det venstre det er også der, man læser først. Det vil sige, det er egentlig fokus med det samme. Derudover så har vi valgt at reklamere med åbningsdagen, så dem der kommer ind, det egentlig har noget at interessere sig for med det samme. Derudover så har vi bare valgt et simpelt menu, hvor der er nogle få muligheder at vælge imellem, men som stadigvæk gør det muligt for dem at skabe overblik over, hvad vi egentlig er som virksomhed. Og det vi så har gjort for, at det er en webshop, det er, at man kan booke en tid, som er hernede. Ellers kan du også trykke heroppe. Og så, når du så har booket en tid en enkelt gang, så vil det så være muligt for dig at have en bruger. Og det vil sige, hver gang du skal booke en tid, så har du allerede skrevet dit navn ind og dine informationer, så du ikke behøver at gøre os i fremtiden. Så har vi vores butiksspejl. Vi har valgt et lokale, som er moderne, nybygget og billigt i forhold til andre lokaler. Adressen er ved Høje Guldbergsgade 8, 8700 Horsens, der vi har fået at vide i opgaven, at vi skal finde en butik, der skal være beliggende i Horsens Kommune. Altså det er en god beliggenhed, hvor der er andre virksomheder til stede, som eksempelvis fitnesscentre og banker. Og folk, der befinder sig i de områder, det er så typisk folk, der har interesse for at forkæle sig selv og sin krop, som har fokus på sit udseende. Så kan man se her, at vores butiksspejl, altså indgangen er her, og her er så receptionen. Så har vi, mændenes side her, og kvindernes side her, og ja, og det ser sådan her ud i 3D, kan I se. Det er reception, indgang, og hvor mændene er her, og kvinderne. Så har vi skulle udarbejde 3 operationelle mål for virksomheden. For det egentlig operationelle mål, der er der nogle krav, som de skal opfylde, og det er, at de skal være realistiske, konkrete, tidsbestemte og forenlige. Det vil sige, at der skal egentlig være tid
og bestemt tid derpå, og så tal, som kan beskrive selve målet. Det vi har gjort her, det er, at vi har skrevet, at virksomheden skal i løbet af 1 år have haft over 200 kunder. Virksomheden skal kreere 3 stykker markedsføringsmateriale i det første år. Virksomheden skal ansætte en elev inden for de første 6 måneder. Og de 3 mål, de opfylder egentlig alle kravene, og det er nogen, som godt kan ske inden for en nyopstartet virksomhed, som godt kan lade sig gøre, og ikke er noget, som er over ens forventninger. Ja. Vi har en markedsføringsplan, hvor vi først kigger på vores målgruppe, som er det moderne segment, og der skal vi kunne leve op til deres krav om kvalitet og deres forventninger til pris og hvilken service de egentlig får. Derudover kan vi også se på deres demografi og livsstil. Hvad angår demografi, der kan vi så sige, at det er både mænd og kvinder, som kan være i vores butik, og de skal helst have en middel til høj indkomst. Og hvad angår livsstil, så skal de være kvalitets- og mærkebevidste. De har en travl hverdag i form af arbejde, det er en sund livsstil. Vores mål, det er egentlig bare mål til markedsføringsplanen, som er virksomheden vil skabe opmærksomhed ved at annoncere i børsen det første år. Virksomheden vil skabe salg og reklame i Horsens, omegn ved brug af Horsens Folkeblad det første år. Virksomheden vil skabe et image ved at oprette et event på Facebook i løbet af de 2 første måneder. Her har vi lavet 2 markedsføringsmaterialer, en til børsen og en til Horsens Folkeblad. Ved børsen der har vi forsøgt at bruge de samme farver, som vi har gjort igennem hele processen. Og så har vi forsøgt at reklamere med åbningsdagen ved at gøre den lidt større end de andre tekster. Derudover så har vi brugt en baggrund, som er meget, ikke tydelig, men man kan stadig få en fornemmelse af, hvad det er, vi egentlig laver. Ved Horsens Folkeblad der har vi så lavet en lidt mere fyldig tekst, som egentlig forklarer præcis, hvad det er, vi laver med wellness og barbershoppen, og står der også for åbningstider. Her kan I se vores resultatopgørelse. Her kan I se vores nettoomsætning, den er på 5 millioner. Vores vareforbrug det er på 2.500.000. Vores bruttofortjeneste den er på 2.500.000. Og så vores andre eksterne omkostninger de er på 918.300. Og så har vi så vores indtjeningsbidrag, det er på 1.581.700. Så har vi vores afskrivninger, det er på 196.900. Så har vi vores resultat før renter, 1.384.800. Og så årets resultat, altså årsud, det er på 1.384.800. Vores konkurrenter, det er Barbershop og Visage, tror jeg det hedder. Barbershop, det er dem, som dækker det samme behov og har samme ydelse, som vi har, hvad angår mændene. Og Visage, det har samme ydelse, samme behov, som vi dækker, hvad angår wellness. Det, som Barbershop de forsøger at konkurrere på, det der slogan tilflugtstedet for mænd. Og så forsøger de også at køre på priserne. Visage, de lægger vægt på deres service og ekspertise. Det reklamerer de også meget med på deres hjemmeside, om at alle deres medarbejdere de har en god uddannelse og baggrund for at kunne have de job, de har. Hvad angår deres markedsføring, både Barbershop og Visage, der er de rimelig gemt, eller hvis man ikke særlig synlige, fordi de kunne markedsføre på deres hjemmeside og deres Facebook-side. Og på Facebook, der er det ikke særlig tit, at de poster noget. Det er med jævne mellemrum, at de gør det. Barbershops stærke sider, det er, at de har en fast kundestrøm, de er kendt i området, de har samme ydelse og dækker samme behov. Og det svage side, det er lav markedsføring og en anden målgruppe. Og det gælder jo egentlig det samme som Visage, udover at de ikke har en anden målgruppe som sådan, fordi de dækker samme behov. Men derimod så går de ikke efter folk, som går efter et luksuriøst, simpelthen. Ja. Ja, her har vi en brochure, som sagt, og her har vi en forside, og så har vi det lagt, så I kan se, hvor vi ligger henne, og så har vi lidt om os selv, hvad vi er og hvad man kan få lavet over ved os.